Mangler du inspiration til grønnere madvaner derhjemme? Så kig med her. Vi skal lave en rigtig familieklassiker, tortillas. Men vi laver den lidt grønnere, end vi plejer. Vi har nemlig skiftet oksekødet ud og fyldt pandekærne med en masse lækkert grønt. Først skærer vi 4 løg både og putter dem sammen med 3 hele snackpeber i et fad. Du kommer salt og olie på, putter de i en forvarmet ovn på 240 grader i ca. 20-25 minutter. Imens kan vi klargøre resten af ingredienserne. Lad os starte med en hjemmelavet salsa. Hak 4 tomater og et halvt løg og vend sammen. Riv lidt øko-limeskal over og anret i en skål. Gem resten af din lime til lidt isvand. Og så skal vi bruge 300 gram svampe. Jeg har valgt et svampemix, men du kan selvfølgelig vælge de svampe, du bedst kan lide. Så halverer vi dem en gang, inden de skal på panden. Først så putter vi olie på panden, så kommer vi vores halve svampe på, og til sidst så drysser vi med taco-krydderi. Så har vores snackpeber fået lov til at køle af, så nu skal vi bare have skåret det ud i mindre stykker. Så tager vi vores tortilla-pandekager og putter i ovnen i ca. 2 minutter. Så anretter vi alle ingredienserne i vores ruller og topper med en klat skyr. Og velbekomme. Hvis du mangler inspiration til andre lækre retter, kan du finde meget mere i vores opskriftunivers. Her kan du også finde mere klimavenlige bud på de klassiske retter, du i forvejen kender.